God aften. Det er dejligt at spille i sin hjemby, Frederiksværk, og jeg har taget min mor og far med. Ja, det var det, der kom ud af det. Det skal jeg bare indrømme til. Ja, det er stille og roligt vokset i familien, at vi sådan, at vi sådan tager på udflugter sammen, og, far, mor og mig. Yeah. Og far kører bilen. Yeah. De ser jo altid så flotte ud i tøjet, og jeg er jo den uvågne unge, så jeg må også se sådan ud. Det er fantastisk at spille her. Fantastisk lyd, Jesper, og skønt publikum, og dejligt, at I vil komme og rejse med os i den her verden her. Palle Mikkelborg, mine damer og herrer på trompet og keyboard. Palle Mikkelborg. Min mor, den fantastiske Helen Davis. Og jeg hedder Carsten Dahl. Nu fortsætter vi rejsen et eller andet sted hjemme.